her har vi så klip i dialog. Hvor vi så får også et nærbillede af hans ansigt, så vi kan se, hvor seriøst han mener det. Og får overbevisningen om, at det er hende. Oh my god. Sydney. Billy, watch out! Og så får vi så de her snit lige fra kniven, som han skærer i ham. Som er, hvad det hedder. Det er jo virkelig bliver underbygget af underlægningsmusikken, som er mens vi bliver jagtet her, kan man så se, at der kommer håndholdt kamera, så vi løber os med ind i, at den er inde her. Kommer der nogle fremdriftskomponenter som en forhindring og en tidsfrist. Tidsfristen går ud på, at han er ved at komme ind i rummet, og forhindringen er, at han skyder den lyd. Har du stoppet med den? Watch out. Den her scene, der har vi et suspense, da han ligger i sofaen og ikke kan se morderen, der kommer inde bagfra, men vi ved godt, at den er der. Jim, look behind. Look behind. Turn around. Behind you. Oh, turn. Behind you. Behind you. Jimmy, turn around. Oh, God, yeah, Her er der endnu en forhindring for Sydney, og han ikke skal have alene. Og her der har vi sådan en snydesefejl, da politimanden hører skridt ind i huset, og vi så lige om lidt finder ud af, at det bare er fjernsynet.